28. juli 2021 døde Albert Dyrlund. Han blev 22 år gammel. Albert Dyrlund var en af de første i Danmark, der skabte sig en professionel karriere som YouTuber. Han havde mere end 170.000 abonnenter på sin kanal og udgav også musik og spillede skuespil. Du vil være en stjerne. YouTube-stjerne. Men udover sin egen personlige succes, var han også et menneske, der formede branchen og inspirerede sine mange tusind fans. Albert Dyrlund toner første gang frem på skærmen i 2012 sammen med vennen Anton Cornelius under kunstnernavnet Novo Pleco. Hej, velkommen. Vi skal lave Novo Pleco udfordres 2. Ja, vi skal spise en skefuld af det her. Okay. Double A! Vi sidder i Frankrig og skal lege med den her dag. Det bliver en ny finger. Nu bliver det fuckfingeren. Ja. For satan, man. Det er som om mit hud brænder. Allerede der er han et kæmpe forbillede i det spirende YouTube-miljø i Danmark. Første gang, jeg faldt over Albert, var han allerede i gang med at lave YouTube. Og han var allerede en af de store dengang. Han havde omkring 3.000 subscribers dengang, hvilket var mange dengang. Jeg havde 100 eller sådan noget. Vi var jo alle sammen baby-youtuber, føler jeg, dengang vi ligesom startede. Jeg tror, Albert har jo altid lavet meget underholdning, og han har været showman. Men allerede på det tidspunkt baner han vejen for en helt ny stil. Blandt andet ved at bruge musikken på en helt anden måde. På et tidspunkt der sidder jeg i en bus med ham. Vi er på nogle optagelser, hvor man skal være bold, altså man skal være modig. Og der sidder han og redigerer en video imens. Og på det tidspunkt der var han den første i Danmark, som begyndte sådan at vlog, altså at lave underholdningsvlogs. Men der fortalte han, at han brugte baggrundsmusik. Han brugte meget forskellig baggrundsmusik, hvor alle os andre, vi ikke rigtig havde sat os ind i teknikker. Men han fortalte ligesom, at baggrundsmusik, det havde noget med humør at gøre. Så han skiftede baggrundsmusik måske hver 20. sekund. Albert har ligesom været en af dem, som tidligst er begyndt at tage sig selv enormt seriøst. Mens andre YouTubere mest fokuserer på deres kanaler, er Albert Dyrlund allerede i gang med at finde det næste sted, hvor han kan vise verden sine store talenter. Sammen med makkeren Anton Cornelius melder han sig til X-Factor i 2014. Jeg tror bare, at det er sådan et, nu er det lidt mere seriøsagtigt. I må ikke miste jeres naturlige talent for at være sjove. Han har jo altid gjort de her ting, som var, hvor folk tænkte, at det tør jeg ikke at gøre. Og herefter går det stærkt for Novo Pleco. Selvom de ikke når så langt i programmet, er seerne vilde med dem. Og Albert Dyrlund, han er langt fra færdig med at sætte sit helt særlige præg på underholdningsbranchen. Kort tid efter vælger han at starte sin egen YouTube-kanal. Halløj, så tror jeg nok lige, vi er. Det her, det er min allerførste vlog på min helt nye kanal. Der kommer til at komme daily vlogs, og ikke andet. Det er bare daily vlogs. Godmorgen, og velkommen til endnu en ny dag i Alberts liv. Alberts daily vlog, hvor det crazy. Albert havde en rigtig god mavefornemmelse for, hvad der fungerede og hvad der ikke fungerede. Så jeg tror, det var derfor, at han altid var med på bølgen. Nu er jeg kommet ned i byen, og vi lige mødt Anita, og hun har en søn, der simpelthen lige skal have en autograf. Albert Dyrlund er en af de første i Danmark, der har sat sig alt og dropper ud af gymnasiet i 1.G for at blive professionel YouTuber. Han ville ikke have haft tid til at gå i skole, og det ville heller aldrig lykkes os at kunne overbevise ham om, at det var en god idé. Det vidste han godt, at det behøvede han ikke, fordi han skulle nok klare den, og det fik han jo bevist. Sammen med en lille håndfuld andre sidder Albert Dyrlund på toppen af dansk YouTube. Og noget, der virkelig adskiller ham, er hans evne til at spille mange forskellige og vilde karakterer. Vi skal nok få noget ananasjuice, det lover jeg. Han var sindssyg til skuespil. Han kunne trække karakterer på ud af ingenting. Og han sprang ind i en viking, til han sprang til en sådan arrogant pilot, til han sprang til... Altså han kunne bare, du ved, alt. Albert Dyrlund sidder aldrig stille. Han kommer konstant på nye idéer og sparker døre ind til andre brancher. Vi sad inde i Tivoli, og vi havde lige gået igennem Røde Løber der, hvor han så siger, du skal lige prøve at høre det her. Det var så hans allerførste sang nogensinde. Jeg har mødt den her pige, vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Hvad synes du ærligt om den og sådan ting? Og jeg synes, den var fed. Altså, jeg kunne bare godt mærke, at det blev stort. Albert var en korkprop på den måde, at han hver gang folk prøvede at hive ham ned, eller holde ham tilbage, eller bremse ham i hans kreative udvikling, så fløj han til overfladen. Han var mega ligeglad. Albert Dyrlund udviser en sikker sans for at skabe hits. Bare send en emoji.
lavede han Emoji, og han lavede Ulla. Og der begyndte jeg at synes, at han begyndte at lave faktisk ret god musik. Åh, min Ulla, vil du ikke nok være min kone? Ja, du skal rulle min kugle hver dag. Du skal være min favoritsmag. Ulla, Ulla, min Ulla. Hvis man kendte Albert, så vidste man også, at han var sindssygt dygtig til at spille klaver. Hvis han hørte en sang, så kunne han bare sætte sig ned og spille det på klaveret. Han havde nok noget, der næsten minder om, altså totalt gehør. Og det falder ham helt naturligt endnu en gang at træde i karakter, da han bliver tilbudt hovedrollen i spillefilmen Team Albert, der får premiere i 2018. Er I klar til at møde verdens mest berømte mand? Han er en multimillionær, han er alt mulig mand, han er et multitalent. Mine damer og herrer, den her mand behøver ikke nogen introduktion. Giv den op for Albert! Ingen gider være sammen med en fiasko. Det gør jeg. Jeg har en røv med ører. En røv med flyveører. Vi opnår det. Albert Dyrlund er på toppen af verden. Som altid er hans følgere vilde med hans indhold. Men i sommeren 2019 dukker en ny Albert Dyrlund-karakter frem på de sociale medier. På et tidspunkt, der, som mange nok opdagede, der kommer et ret stort skift for Albert. Før der lavede han meget sådan noget slik og challenges og... Og sådan nogle ting, som var målrettet børn. Hvor han gik over til at lave druksange og slikket på snegle og kysset med Fie Laura og sådan. Når jeg er i byen og bestiller en son of a bitch, så skal du bare holde din kæft og vise mig dine vafler. Boom, boom, baby, din vafler hopper op. Vi har set, at alt det her, der sker på hans sociale medier, det er ved at gå helt ned. Og så skriver han så til os, jeg er i gang med at lave en sang. Det er der, det hele, det skal lede op til. Og I skal være en del af sangen. Album, mand. Er det Jesus for dig? Altså, vi kendte ham godt nok på det her tidspunkt, så vi godt kunne regne ud. Han er ikke blevet sindssyg. Han er fin. Jeg husker, jeg mødtes med ham. Vi snakkede det igennem, og jeg sagde, Albert, er det her nu en god idé? Men jeg kunne mærke på ham, at han havde en anden drøm. Altså, han ville udlandsk, og inden han gjorde det, så ville han ligesom tage et sats og prøve noget af, han altid har drømt om. Og det var at lave et mediestunt. Og når man kan snyde et helt land, så tror han er blevet fuldstændig loco. Så er man en god skuespiller. Selvom mediestuntet deler vandene, så viser det endnu en gang, at Albert Dyrlund ikke er bange for at gå sin helt egne veje. Nu smider jeg en atombombe midt i det hele, og så må folk æde det, eller så må de lade være. Og det synes jeg var sindssygt modigt og sindssygt inspirerende og ture at satse hele butikken på den måde. Okay. Senere i 2019 kaster Albert Dyrlund sig ud i nye eventyr. Han rejser nemlig til Los Angeles for at producere videoer på engelsk under kunstnernavnet Albert Soap. Okay, last time I did this and that in front of Logan Paul's house. Albert Dyrlund fortsætter med at lave videoer på engelsk i USA og i flere europæiske lande. Blandt andet i Danmark, som han flytter hjem til igen. We are soon reaching Skagen. Fuck. Vikings don't have back problems. I november 2020 sætter han for første gang ord på mediestuntet, der fik så mange til at undre sig året inden. Som I kan læse på titlen, skal vi jo snakke om vafler. Og hvad fanden der lige skete der? Det er bare blevet tumlet. Lige pludselig har jeg bare startet en engelsk kanal og bare begyndt at snakke engelsk. Altså, det har været meget mærkeligt for jer danske serier. Sådan, hvad fanden er der lige sket med Albert? Altså, og jeg skal også sige sådan der, jeg har ikke været skør på noget tidspunkt. Jeg er ikke skør. Jo, måske er jeg en lille smule en skør person. Men det har jeg også set før i min Albert Dylan-video, men jeg har aldrig nogensinde lige pludselig lavet en forvandling, hvor jeg lige pludselig er blevet skør. Det hele har været et setup. Jeg tror måske mange har misforstået ham en lille smule, fordi de har set den her sådan sjove, glade, grineren, klassens klovn-type med store armbevægelser. Men jeg tror, de færreste ved, hvor strategisk og målrettet og arbejdsom og vild han egentlig har været. Tilbage i Danmark fortsætter han sin succes og bliver ved med at tænke i nye muligheder og videoer. Det er under optagelserne til en af dem, at han omkommer. I Albert Dyrlunds korte liv nåede han at sætte et aftryk på dansk YouTube og underholdning, der vil blive husket i lang tid. Altså, jeg kan huske, at jeg snakkede med Albert, hvor han sagde til mig, Morten, det største mål, jeg har, det er at leve et liv, som folk vil huske mig for. Ja. Og det har han lykkes med. Ja, ej. Shit. Nu begynder jeg at spørge.